Vi skal nu initiere, at klager modtager en faktura for klagegebyret. Det foregår her. Vi skal indtaste data for klager, så fakturen bliver tilsendt til klager, og hele tilsendelsen er i øvrigt noget, som Natur- og Miljøklagenævnet tager sig af. Vi skal have klagers adresse. Så fakturen kan sendes det rigtige sted hen. Og så en fakturatekst, som fx kunne være gebyr for klage. Og så får vi en kvitteringsside, som vi sådan set bare skal sige afslut til. Og så er klagen indtastet og indsendt.